Hej, velkommen til. Jeg hedder Torben Ersson. Det er mig, der er i gang med at lave den her film. Og jeg er glad for, at I gider at sætte lidt tid af til at kigge på den her. Fik jo ideen for mange år siden til en 1000-grundseddel, der ligesom skulle gå fra hånd til hånd, og vi ligesom skulle følge 1000-grundseddelens liv. For det er jo lidt spændende. Hvor kommer 1000 kroner fra? Hvem har haft den sidst? Kan den redde liv? Kan den tage liv? Det kan den bestemt. I hvert fald i min lille historie her. Men ved I hvad? Nu kan jeg høre, at historien den er ved at banke på. Rigtig god fornøjelse. Den ser god ud, din satan. Hej fatter. Ja. Hvad så? Har der været nogen? Der var nogle flyttemænd. De bankede på, og de var egentlig... Hvad har de taget for nogle ting? Undskyld, jeg er lige gået ind. Du har åbent, ikke Hvor også? kommer du fra? Jeg kommer op fra Aalborg. Du skulle have de lukket. der tinsoldater De er på vej. Men de, på vej. de Du skulle bare strandede tage i med tolden. hjemmefra. Hold nu Ja, det er kæft, rigtigt. duer jo Det er den slags problemer, jeg slås Det gider med. jeg simpelthen ikke. Det er Jeg har kørt op for toldvæsen. alle op. Så må du vise mig, hvad du ellers har. Vi har Du desværre lukket her. Du lovede mig, at de var her. Vi har lukket i dag. Farvel her. Prøv nu at høre. Du lovede. Lad mig være. Du sagde... Det er simpelthen bare ikke ondt. Du sagde, at du havde den derhjemme. Ja, for helvede. Hvad var det, du sagde, der manglede, far? Ja, de tog de kongelige porcelænsfigurer, og så tog de noget sølvtøj derovre, og så nogle andre småting og sådan. Det var noget, de har aftalt med dig. De skulle have penge. Og at det handler om nogle stoffer. Og det er jo fuldstændig tosset, fordi vi handler jo ikke med metervarer. Så det forstår jeg ikke noget af, men derfor så kræver jeg også en faktura. Ej, nu gider jeg kraft. Jeg er træt af de kunder. Så for helvede. Ringo, for helvede. Tag den der væk. Vi snakker om den gamle, han er derinde. Ja. Rolig nu. Ned med det. Ned med Er du cool? Er du cool? 100. Okay. Rolig. Okay, så går vi ind.
Gunnar, jeg har Copenhagen. Ja, okay. Hej. Jamen for pokker da. Det er som hovedbanegården i myldretiden. Det minder mig om en gang, da den mor og jeg, vi var i Brændergårdshaven. Og Ja, far, den historie, den kender. Ej, det er kraftedeme løgn. Hvor er vasen henne? Hvor er saltovasen henne? Jeg kender ikke noget til nogen vase. Far, hvor er vasen? Hvor er vasen med coke? Den tog dine venner der med, som du har aftalt med dem. Ej, det er løgn. Det er løgn, far. Det er løgn. Nej. Jamen, så lad det være med at skabe dig. Du er lige så hysterisk, som din mor var. Vil det sige, du har den ikke? Du hørte jo, hvad han sagde. Den var der for en time siden. Den må være et sted. Altså. Det er utroligt. Slap nu af. Sæt dig ned. Den er væk. Sæt dig nu ned for helvede. Hov, I to. Det er jo altså kun en vase, ikke? Du skal kraftedeme ikke fuck med mig. Jeg har penge. Jeg har 1000 kroner. Dem får du. 1000 kroner, det er overhovedet ikke nok. Fatter, har du nogen penge? Lige til i morgen, ja. Ja, skrabelød du kunne få. Ja, øjeblik. Jeg prøver du lykken. 40 kroner. 40 kroner! Sig mig, hvad er det, I har gang i to? Nu skulle vi altså have den faktura, og det skulle jeg nu. Okay, så afregner vi. Du skal nok regne med, at der kommer nogen i morgen, og de er ikke nær så flink, som jeg er. Og så ser jeg for at rydde op, det ligner lort. Ja, hej. Ja, det er mig. Nej, han havde sgu ikke lortet. Nej, vi skød sgu hans fatter. Ja, men ved du, jeg sender lige et billede, ikke? Nu tager jeg i byen. Nu skal han fandme have hele armen. Hej. Helvede, de store møgsvin. Høj. Skal du ikke stå med her? Hej, Næster. Ja, hej. Hvad skal du? Jeg skal sgu da ind og have noget at drikke. Jeg tror, du har fået rigeligt. Hold op, mand. Nej. Lige en enkelt. Jeg skal lige have en enkelt. Hvor meget, hvad er meget enkelt? 500 enkelte. Okay. Sådan, Mark. Er det okay? Ja, men så er du helt stille. Og så er det, jeg vil tro, det er 5 minutter, så er du ude igen. Ja, okay. Jeg skal nok skynde mig. Så ind med dig. Jo, tak for det. Ja. Good evening! Det er lukket. Dørmanden gav mig lov. Der er ikke mere udskilt. For penge kan man jo få alt, ikke? Skål. Skål. Det er sgu da ikke den sidste, kan jeg se. Hvem fanden er det? Det er gartneren. Gartneren? Ja. Hvorfor fanden gartneren? Det er en lang historie, ikke? Så fortæl mig da den kort. Da jeg købte det her for nogle år siden, så stod der som end bare i kontrakten, at gartneren fulgte med, ellers skulle jeg ikke overtage det her. Men han er ikke farlig. Han er ganske uskyldig. Han har rytmen i kroppen, ikke? Han slog sgu da en ihjel. Han var gartner og havde et godt ægteskab, men du ved, intet var evigt. Nej, det er du fandme ret i. Men du ved, ægteskab virker aldrig i længden. Hold da kæft, det var en god bane, det her. Han opdager, at hun er utro med en fyr. Han dukker senere op ude på lossepladsen. Husfred stikkende ud af alle kroppens naturlige åbninger, plus de der blev ekstra påført ham under operationen. Det var et grimt syn. Hold for satan. Så hvordan han ender ind her, det ved jeg fandme ikke. Men han danser. Det taler sgu aldrig. Det var satans. Prøv at høre her. Jeg har lige nogle ærner, og jeg synes, du lige får tjekket det derude, ikke? Nå, hvad laver I så her? Ja, vi klarer forretninger for bossen. Forretning? Ja, du ved altså... Hold nu kæft, Tony. Nå,
Så tror jeg fandme, vi er i samme branche. Hvad mener du? Jeg klarer også forretninger for andre. Ja, det er sådan det mest lige tager. Ja, så mig selv. Jeg lortet job til tider. Man bliver bare pisse træt af den samme smør hele tiden. Au, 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 au. Ja, du får penge i morgen. Ja, eller så kommer grensaksen op på bordet der, så mine fingre, det går ondt. Klipper i fingrene af. Ja, det er Cool, mand. Og jeg skyder dem sgu bare. Nu skal I skulle se her. Ja, prøv lige at se. Hold da kæft, han er lagt ned, mand. Vi skal Også i den grad. Ja, for helvede. Vi skal altid lege med dem og trække tingene ud og sådan noget, hvis der er nogen, der har fucket med paten der. Det kan jeg godt lide. Det er derfor, vi kalder ham paten. Han er syg i hovedet. Der er nu nok mere af den gamle dag i skole. Jeg synes fandme, man skal have fra på en ordentlig måde. Nå, men skal du ikke snart have lavet en ordentlig servering i stedet for de der skåneærmer der? Helene, hun går fuldstændig amok. Jeg skal ikke have det pis. Men det skal hun da ikke bestemme. Er du ikke dig, der er manden i huset, eller hvad? Nej, det er sgu ikke mig, der bestemmer det. Hvad helvede? Hvad fanden laver du? Du går nu! Fucking mongol! Hvad helvede? Forklar jer. Jeg sagde forklar jer det nu. Han tog noget af din kog. Ja, han glemte den her. Så ved I godt, hvad vi skal. Morgenholdet. Det kan jeg altså ikke. I ved, hvad I skal. Jeg skal ind og sige Stig Rossen med Lotte, og jeg skal lave lasagne til børn. Så finder du edderpak med en afløser. Sådan spiller vi spillet her, ikke? En afløser. Der skulle vi jo have Gerda igennem herinde på lokalradioen. For helvede! Åh, for satan! Hvad fanden er I? Godmorgen. Hvor helvede er I fra, hvor jeg bor? Fordi du er et lille fjols. Genkender du den her? Shit. Så kan I godt fise af. Det er et smukt hjem, du har. Vi skal have. Hvad er det værd? Det er en quiz. En quiz? Mine drenge, de kender udmærket den her quiz. Hvad er det værd? Den holder jeg kraftedeme fra. Det er en mærkehold. Hold kæft! Du må være lavt i Rom, der betaler penge for det lort. Hvad fanden? Er det her, du mener? Yes. Det ligner noget, en rot har lavet. En Madsholm. Var det det, du sagde? Jeg burde da en mærkehold. Den gør op igen for helvede. Bare fordi det er spændt op, ikke? Og det har kostet en masse penge. Det har et navn. Så skal jeg forestille det noget værd. Er det dit? Ja, gode da mit. Og det er meget værd? Ja, for helvede. Hæng det op igen. Hvad for helvede? Hvad har du gang i? Og se, en præstekrav. Stop dog for fanden. Det er fandeme sjovt, det her. Ej, kan du godt lade den stå? Lad den lige stå. Ej, hvad fanden vil du? Hvad er det værd? Nej. Hvad fanden vil du, mand? Skulle jeg have dig penge, eller hvad? For helvede, mand. Min Randershest, den er jo fuldstændig split af. Hvad er det, I vil have? Ved du, hvad jeg vil have? Jeg vil have, at det ikke stopper her. Nu skal du se her. Nej. Hvad skal jeg vælge? Billig lort, grimmere. Grimmest. Nej. Så slapper du. Op og så. Rolig. Hvad er du ikke tabe hovedet? Så er det kraftedeme nu! Gider I for fanden lige? Fanden. Hvorfor har jeg taget dragter på? Og plastik. Hvis det er med. Nej. For du har god smag. Du har... Synes I ikke, han har fantastisk god smag? Men for fanden drejer det sig om penge, det her, eller hvad? Ligner jeg en, der har... Jamen, jeg har. Jamen, giv mig da lige den der.
God nok. Det er da fandme god nok. Du har så fantastisk god smag. Jamen, jeg troede sgu da, det var delekog. Delekog? Ja, var ikke det da? Delekog. Delekog! Delekog. Lad os da se, om det er delekog, for jeg har lidt på forlængelsen. Du har næsen er helt. Her er det for sent, jeg siger undskyld. Au, au! Slapper lidt af. Hvad laver I? Hvad fanden laver I? Hvad laver du her? Hvad laver du her? Jeg skulle hente en pakke. En pakke? Ja. Hvad er dit navn? Mads Hansen. Mads Hansen? Ja. Fint. En pakke. Har vi en pakke? Det tror jeg sgu vi har, men vi har måske noget andet. Tusind gode grunde til, at du holder din kæft. Tag den ene. Forstår vi hinanden? Ja. Kom nu afsted. Fuck nu af med dig, knægt. Og jeg ved i øvrigt, hvor du bor henne. Ses, Ringo! Hvad laver I? Au, au! Hvad fanden laver I? Hey, du. Var du over hos Ringo? Hvad, skal vi nu flytte igen? Må se. Nej, det er ikke noget. Det har jeg styr på. Det skal du ikke tænke på. For helvede. Var du over hos Ringo? Jeg gider ikke aflevere pakker hos de klamme typer. Prøv at høre her. Det er de eneste lommepenge, du får. Jeg har sgu ikke råd til at give dig nogen. Jamen, det er sådan klamme typer. Jamen, for jeg har ikke råd til at blive ved med at give dig penge. Du får ikke andre lommepenge, end dem, du tjener over hos Ringo. Jamen, han er en gammel ven. Du kan godt hjælpe ham. Mor, over hos Ringo, ikke? Hvad? Fuck nu af med dig, knægt. Og jeg ved i øvrigt, hvor du bor henne. Ikke noget, bare glem det. Nej, hvad er der? Jeg skal i byen med pigerne i aften, så du skal passe på mig. Ej, helt ærligt, jeg skulle være sammen med Kasper, og vi skulle spille CSGO. Ja, men så må han jo ligesom komme herover, ikke? Jamen, så skal jeg ned i Føtex og købe noget slik og chips. Jamen, så skal du købe en flaske vodka til mig. Hvordan skal jeg det, når jeg er 14, men skal være 18? Jamen, du går til vinhandleren. Der ligger over for boghandleren. Han plejer at være ok. Du kan godt få det hos ham. Fis af med dig. Men for helvede, mor. Lægger du ud? Du får penge senere. Skylder allerede i forvejen. Keep on dreaming, my friend, 'cause she keep on falling from the stars. She keep on tearing you apart. You'll be back upon your knees. She will never set you free. Ja, den her flaske her. Er det der vin, det er sådan noget moderne pjat. Ja, men vi er enige om, at vin, det er ikke sagen i dag. Vi drikker Tuborg, og det har jeg sgu jo i over 50 år. Min svigermor er tosset med den, og hun er altså godt nok besværlig. Det er hun, men det laver vi inde om på, fordi nu som er han så god til at høre, at jeg har haft en hjerneblødning. Det er jo også lidt med syns, så jeg kan ikke lige mærke til A-pant, 1 krone retur. Der kan du godt se, så er vi nede i 44 kroner, og så begynder det lige noget, du har råd til. Ja. Det synes jeg. Prøv at give dig selv. Jeg har en så mange penge, og pensionen, der strækker jo sådan noget moderne nu. Jamen, du vil ikke blive skuffet over de penge, du investerer i den her. Så må du hjælpe mig, fordi jeg har jo haft en hjerneblødning, så jeg døver lidt med at komme lige til pony. Kan du fede? Skal jeg lige se, om jeg kan hjælpe dig af med nogle penge her? Ja, så. Du skal undtage alt. Det er jo helt moderne med en lynlås, hva'? Jo. Jamen. 17 kroner er der her. Jamen, kan jeg sådan få 2 af dem?
Jeg synes, sådan med mit gode hjerte, at vi ser bort fra det med regninger og papir. Nu får du den her i lommen. Jamen, hold den pus, det er lidt nemmere for mig, fordi det der med at komme med en øl i lommen, så tror de altså nede på bænken. Ja, jeg sidder uden der og drikker bager. Nej, det skal vi undgå, at du får det jo rygte der. Jeg har en bitte pus, sådan et jo, vi finder neutral i. Ja, vi finder en lille pose her. Ved du hvad? Jeg har sgu sådan en brugt pus her. Det er sådan, det var en lille en, hva'? Jo, men det er sådan en, vi bruger til hud, når der har lavet et par klapper. Nå ja, det er klart, det er man jo nødt til at samle op på. Så der må holde sig til, vi kommer hjem. Ja, det bliver man nødt til da. Ja. Det er en ølhud. Ja, det må være en rigtig dejlig ølhund der. Ja, til som er hårdt. Nej, det er jo... Det er hjerneblødning, men... Det kan jeg godt se. Nu skal du passe på trinnet her, fordi vi går galt et par gange på folk, der kommer her til. Jo, jeg kan rigtig... Nu må du lige støtte mig, fordi jeg kan jo ikke rigtig... Ja, så er der det sørger mig godt. Ja. Så skal jeg ud til min rollator. Ja. Kan du indfølge mig ud til dag? Det kan jeg sagtens. Tak skal du have. Tak skal du have. Vi får lige herovre igen. Hvad kan jeg hjælpe den unge mand med? Det er en, jeg skal købe til min mor. Er det den billigste, I har? Altså, det med prisen, det skal du ikke være så bekymret over. Det skal vi nok finde ud af. Skal du til fest, siger du? Nej, det er som sagt til min mor. Ja, men du ved jo godt, at man skal være 18 for at købe alkohol. Hvor gammel er du? Jeg er 18. Du er 18, siger du? Med de der dejlige blå øjne og den stemme, du har, så må du være 14. Nej, jeg er 18. Skal vi sige 15? Det gør det hele meget lettere. Jeg er 18. Må jeg købe den, eller hvad? Du kan lige hjælpe mig med et par tunge kasser, jeg har ude på lageret. Dem skal jeg lige op på en reol. Så kan du købe den. Det tager kun 2 minutter. Og så kan du lige prøve at smage nogle briser, jeg har fået hjem. Det skal gå meget stærkt, fordi at jeg skal hurtigt hjem. 2 minutter. Du skal få den til en skarp pris. Vi siger en 100 mand. Okay. Nå, de unge mennesker har råd, hva'? Flot. Lige ned i døgnboksen. Ja, så må vi lige se, om vi kan give tilbage her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det skulle stemme. 900 bagland. Ja, jeg vil lige gå hen og låse døren. Det er over jeg skal for helvede hjem. Ja. Du ved nok, vi har en aftale ude på lageret, så du... Jeg skal hjem nu. Vi har en aftale med hjem. Nå, men du skal lige hjem nu. Og lovet jo. Fuck dig. Hjem nu. Jamen, jeg var lige ved at tage ham i og stjæle... De unge mennesker nu om dagen, de er ikke til at arbejde med. Er der noget, jeg kan hjælpe med? Ja, jeg skulle have en god flaske vin. Og så skulle jeg høre, om du skulle have noget hjælp i baglokalet. Hvad mener du med det? Jeg vil høre, om jeg skulle hjælpe i baglokalet. Det var så satans god til engang. Ej, jeg forstår ikke, hvad du siger. Hvad mener du med det? Jeg troede, du var færdig med de små drenge. Hvad mener du? Det ved du sat mig godt, hvad jeg gør. Hvad beskylder du mig for? Så er det bare ud af biksen her, ellers er det politiet. Se på mig! Se på mig! Ja, det er godt, du. Nu er det fandme nok. Ui! Det var mig, der havde de smukkeste øjne, du nogensinde havde set. Nej, lad være. Du må ikke. Jeg vil hjem til min mor. Nå ja, nu kan jeg huske dig. Du var en af de dejlige drenge med de blå øjne, som jeg aldrig glemmer. En skøn tid. Jeg var kun en dreng, og jeg stolede på dig dengang. Men du var en dejlig dreng. Nå, nu koster det måske penge, hva'? Rører du andre drenge igen, så er det slut. Den ser god ud, din satan. Grateful to be here, faithful to know myself, and the broken feeling is locked inside a shell. The hurricane of my lost and troubled soul.
taste it now. A reflection of my eyes, an echo from my side. The longing for something I can't describe. A dream of a perfect life in life. He's born to his knees and held down by my inner side. I'm waking, I'm breaking out. Won't waste it, I will taste it now. I guess I've been building castles in the sky. And brick by brick, the sea will take it by the tide. I'm learning to see, learning to sense how things could be. And what I thought was right seems just like this. Hvor er vasen med coke?